Godmorgen YouTube. Det er i dag den lørdag den 4. maj, og der er sne udenfor. Det er eddermame vildt. Det synes jeg er mærkeligt. Jeg synes, det er meget mærkeligt. Vi også, og skal lige se, hvordan det vil det ser ud. Højst sandsynligt mega sløret, Brian, og i mørke. Ja, ligesom det plejer. Alt er som det plejer. Nå, jeg skal have noget morgenmad. Jeg har travlt. Jeg skal ud af døren. Det bliver fedt. Og vi optager simpelthen lige, mens vi gør det der. Fedt. Og Brian er i gang med at inhalere sin morgenmad om ganske kort. Jeg har bare lige for at fortælle dig, at der sker lidt i dag. En ting er, at jeg er stået tidligt op, fordi vi skal ud af døren lige om snart som altid. Og en anden ting er, det jeg ikke fik investeret i sidste weekend, går jeg ud fra at skal investeres i den her weekend. Hvilket gør lyd og alt muligt omkring os to meget sjovere. Nu sad jeg havde nogle lydoptagelser i går, og jeg sidder og tænker på lydoptagelser i bilen. Jeg håber virkelig, at jeg kan forbedre de to situationer. Men nu vil jeg lige have noget morgenmad. Jeg skal ud af døren lige om lidt. Hvorfor? Vi skal ind til Infinity War, mig og drengene fra IMAX-gruppen. Oh yeah! Det har vi godt nok glædt os til alle sammen meget længe. Men vi har en tendens til lige at vente til der ikke er så mange, der har taget de der fede sager ind i IMAX. For det er fede. Og det kan vi alle sammen godt lide. Meget, rigtig, rigtig, rigtig meget godt lide. Min kammerat har ringet. Han har åbenbart set, at der var en lørdag, hvor de åbenbart havde valgt at sende en film kl. 8.30. Så ringede han ind, bare for at høre, kunne det lade sig gøre, at de gjorde det igen? Det vil de lige undersøge nærmere. Han holdt sig opdateret. Og bum, så havde han 4-5 billetter kl. 8.30. Til lørdag i dag, og vi snakker ikke som i 20.30 om aftenen. Det er tidligt det her. Jeg lige står op, ja. Det bliver en god dag. Fuglene synger, og der er sne udenfor. Og der er grønne blade på grenene. Vi er fuldstændig åndssvagt. Men jeg tror på, at sneen skal nok forsvinde igen, når solen nogle gange har fået lov til at få fat og stå op. Og så maj, som regel der, hvor alting er grønnest, der springer ud. Så må den ikke. Det skal nok gå op i en højere enhed i det hele. Det er sat som stærkt på. Ligesom det plejer. Så er det, at danskerne har det bedst. Ja, jeg har ikke mere at sige til dem nu. Jeg har sikkert allerede brugt for meget tid på at sige ingenting, så det skulle vi have lavet værd med. Men det kan vi ikke, for vi er så snaksalige og glade, og det er bare dejligt, og det er bare sjovt, og det er bare det vi gør nu, det er, vi sidder lige om lidt i bilen. Så jeg har gjort alt det der med vores tænder og tage tøj på og pakke kameraerne ned og dertil høre. Så ses vi ude i Emi Automobus. Kan Anders Bobby. Det er simpelthen bare lige IMAX, og det er simpelthen bare lige mig, der har været inde i biffen, og det er simpelthen også bare lige mig, der er ude at køre, og jeg er på vej hjem igen. Eller det er altså ikke, fordi vi skal til Grenå først. Og når vi er ved i Grenå, så er jeg spændt på at se, hvad der så sker med den lyd der. Det er godt. Så jeg er på vej til Grenå, hvis du skulle være i tvivl. Jeg har sagt et par gange et eller andet sted på nuværende tidspunkt. Rolig nu. Træk vejret. Der var en pige, der sad og hilsede op. Meget, meget rødhåret. Jeg tror ikke, det var ægte, men jeg kan godt være, hun var inde under. Men det jeg så vil sige her, det er, at jeg er på vej til Grenå, og det gør jeg så nu. Så nu kører vi til Grenå. Måske skulle jeg tage og finde en adresse. Det kunne være fedt. Men det har jeg så ikke gjort. Ikke fedt, nej. Men det var en rigtig, rigtig god film. Rigtig, rigtig træls. Og rigtig, rigtig god. Hvad skal man sige? Hvad kan man sige? Man kan sige, det var træls, det var øve, det var fedt, det var godt. Og som, altså, man tænker lidt, Marvel-universet slutter der, og det er ikke fedt. Hun ved ikke, hun er lækse, og Brian han kigger på hende. Skulle jeg bare sige, at det var det for i dag, eller for nu. Så er det Skræno, og så er det hyggehejse. Ja, yeah. Det var så den der lille oplevelse. Jeg gad simpelthen ikke filme noget derinde, fordi den stakkels ekspedient havde ikke styr på, hvad han egentlig snakkede om. Det var ikke en positiv oplevelse. Så jeg er i bund og grund blev kaldt helt herned til Grenå, som jeg kunne have bestilt over nettet. Det synes jeg, det er lidt træls. Og når han så står derinde og fjummer, han går 6 gange i stedet for at gå ind, spørger, hvad skal du have? Tag lortet med ud, fortæl mig noget om det. Vær service-minded, kunde-minded, altså ligesom vise professionalitet. Det havde den største knægt derinde ikke. Jeg ved ikke, hvor gammel han er, jeg ved ikke, hvad han laver til daglig, eller om det her det er et skolejob, eller hvad sådan det var for noget. Det var ikke lige den bedste oplevelse, jeg har haft. Det må jeg nok aldrig desværre tilstå. Og Brian, han blev ikke mindre genavet af at være møghamrende sulten. Og så vil han et eller andet sted bare gerne hjem lige nu. Men jeg fik en pose med, fyldt med alt det udstyr, som et eller andet sted gerne vil have fra starten af. Ja. Yeah. Så det er jeg sådan set rimelig glad over, fordi nu skal vi dele hjem og have noget andet lyd på. Det kan jeg godt love jer for, folkens. For Thieveren, det skal bare blive godt. Det skal blive rigtig godt at få noget andet lyd på. Always grab in the snudeskaft, that would be a very good idea to start up with. Because then you do not do it later on in the video. Dinke, dinke, dinke. I always dinke a lot. Sådan YouTube. Jeg er lige kommet hjem. Succes? Nej.
Fed oplevelse. Biograf, yes. Men det til Grenaa, det har været fuldstændig overflødigt. Det, jeg har valgt ud inde på nettet, det var akkurat det samme, som han stod og, som jeg stod og spurgte ind til dernede. Men det er godt nok et eller andet sted også lige at komme ned og så få mærket efter. Er det rigtigt? Kan det passe sammen? Passer det sammen? Og selvfølgelig, så kan du bare rejse ned og så aflevere det. Så er spørgsmålet så, kunne jeg have valgt at købe et jackstick med to blit, så du kan putte en jack og en jack i der, og så have hver sin mikrofon i på den måde, sådan så havde du måske sparet nogle kroner og øre. I stedet for at gå hen og så købe en, som jeg har valgt at købe, som er nok en smule dyr. Jeg ved det faktisk ikke, for at være helt ærlig. Så er jeg svært ved at finde ud af det her. Men jeg vil bare gerne have reddet den lyd, så lyden ikke er et problem for os længere. Og eventuelt også, når jeg kører. Så jeg ikke har den der... Jeg håber, den kan undgås ved, at jeg virkelig putter den så tæt på, at jeg nærmest ser snakkerne i den. I stedet for herop til. Men igen, der er bare nogle ting, dem kan vi ikke undgå. Der er noget støj, det vil altid være der. Glæd mig enormt meget til at komme ned i den butik og troede, at det var en professionel fyr. Og når jeg siger professionel, så forventer jeg et eller andet sted god service. Ikke fordi han ikke var fornuftig, det har han sikkert helt sikkert været, men i forhold til det, han lavede. Han vidste, at jeg havde en list sendt til ham over mails. Og så tænker jeg så en tanke. Når vi nu har gjort det, jeg har sagt til ham, jeg kommer ned til butikken lørdag. Han skriver til mig, fint, jeg er nede i butikken hele dagen, så du kommer bare. Når man skriver sådan, så tænker jeg, fint nok, jamen, så ved personen, jeg kommer. Så gør han selvfølgelig sig selv den tjeneste, at han lægger den mail tilgængelig, sådan så han kan gå listen igennem, hvis han ikke har fundet tingene frem, som en del af en service i min verden. Og hvis det så er, at man tænker, det der, det er sgu ikke det, han skal have. Det, han skal have, det er faktisk det her. Så går man hen og finder det frem i stedet for, og lægger det frem, putter et stykke papir på, eller en seddel, eller et eller andet, eller for eksempel selve den udskrift, måske selve den order, som jeg lavede, går den igennem, og finder ud af, tingene de passer bare sammen, eller de ting, som jeg har fundet, passer ikke sammen, eller et eller andet, hvor tingene bare passer sammen. Find en løsning til mig. Når jeg kommer ned i butikken, så siger du, i stedet for det der, så putter jeg den der ind, og den der, og den der, og derfor, så sådan der, sådan der, sådan der. Det kan ikke arbejde sammen, men det kan det her. Så vil jeg tænke, wow, det var professionelt. Er du... Vælg lige et skur. Bang! Det er professionalitet, for det var det, vi har snakket om. Så tænker jeg bare lige... Er det byryv? Og det er jeg selvfølgelig ked af, fordi det var det, jeg havde håbet på, det var det, jeg regnede med. Når det er, at man tager fat i sådan en butik, så forventer man et eller andet sted. Du kommer sgu ned til nogle rigtig professionelle nogen, der er langt frem i skoen og ved præcis, hvad sådan en bandit som dig skal have. Og eventuelt have spurgt i forvejen, i mail, hvad er det, du laver, hvad skal du bruge det til, hvordan er du ledes og så videre. Fordi jeg kan godt finde noget, der kan passe sammen, men så vil det bare måske ikke passe til det forbrug, du har der. Åh, så vil jeg da ryste igen endnu bedre. Super godt. Spar mig tid, spar dig selv tid. Lav noget præarbejde. Jeg ved ikke, hvor mange kunder de har, men det var faktisk lige præcis det, en af dem havde gjort. Så kommer der en mor og en dreng ind i butikken. De vimser lidt rundt og kigger mærkeligt på mig, og vil et eller andet sted bare gerne have kontakt til den unge herre, som jeg står med. Og der tænker jeg, hellere end gerne, I får ham sgu bare. Altså. Men han var ikke helt færdig med mig, så der kom ham den anden så vimsende rundt om hjørnet, og så siger han, masser af instrumenter, og den unge fyr. Ja, han tøver sig lidt med at svare ja. Moren siger, så svar nu manden. Det er jo dine instrumenter, det er dig, der skal have. Ja, det er også rigtigt. Så siger jeg ham med ekspedienten, så siger han, ved du hvad, jeg har lige fundet tingene frem til dig, de ligger herovre på bordet. Der er dem her, de er pakket ind, og så er det sådan her og sådan her. Og så har han sågar gjort præcis, som jeg har sagt. Det tænker jeg faktisk først over nu, når jeg står her, eller sidder her og vil forklare jer det. For han havde nemlig gjort det der med. Men jeg har også sådan en her, og den synes jeg måske, du skulle tænke over eller overveje. Og det behøver selvfølgelig ikke være et nukøb, men bare lige, så kan du se den, så ved du, hvad det er, vi snakker om. Det var jo professionelt. Den anden er sådan, ej. Så går han først ud efter enheden. Den går han ud efter. Jeg har lige fortalt ham, at jeg skal bruge en enhed, og den skal hedde det. Og så vil jeg gerne have en vindhætte til den, og jeg vil gerne have en død kat til den, og jeg vil også gerne have nogle mikrofoner til den, som passer der til. Jamen, det vil jeg da gerne lige. Så går han gudjømme ud og henter kun apparatet. Jamen, som professionel eller sælger, så skal du jo vide, den der vil være god, den der vil være god, den der vil være god. Så tager man dem, putter dem i en kurv, eller går ud til kunden med dem, og så siger, du har valgt den her enhed, og den går rigtig godt sammen med den her, den her, den her. Men den, jeg vil anbefale, er måske ikke en af de tre, måske en helt anden. Eller også er det måske en af de tre, og så tager han så den bedste ud af de tre. Og så begynder man så at snakke pris og så videre. Nå, fint nok. Det har han ikke gjort. Han kommer ind med kassen, sætter batteriet i, så skal bruge mikrofon. Så går han ud efter en mikrofon, så kommer han tilbage med en mikrofon. Ingen vindhætte, ingen skumfidus og ingen død kat. Så kører vi igen. Super godt. Så går han hen, og Brian han siger til ham, ja, så skal vi jo bruge en anden type mikrofon. Ja, nå. Man lader os rykke indenfor, i stedet for at sidde herude i bilen og snakke. Godt. Sådan, YouTube. Så er vi endelig kommet hjem. Jeg ved sgu ikke rigtigt, om det var en god idé, og så vise jer, hvor jeg har købt det herhenne, fordi servicen, der var ikke lige frem i top. Og det sad jeg og brugte mig lidt over ude i automobussen. Det er nok ikke så godt, jeg ved det ikke. Jeg er fuldstændig ligeglad. Man skal lære af sin fejl. Det skal vi andre sådan set også.
Godt. Det har jeg købt i dag. Det er lidt dejligt råd. Den kære mand inde i forretningen fortæller mig, at han vil give mig en god pris. Jeg finder så ud af, at jeg kommer til at betale. Prisen er endt med at lyde på... Parker med et smil, okay. Jeg ser ikke noget med det, jeg gør. Der er mange kvitteringer et eller andet sted, udover den, jeg har her. Og den er så væk nu. Super godt. Så hvis jeg skal bytte noget, så kan jeg ikke få det byttet. Super du. Og jeg har ikke engang tid til det. Det ligger her. Sådan. Godt. Fundet det. Så skal jeg høre. Han siger, at han vil lave en god pris til mig derinde. Jeg har været inde på nettet for at finde alt det her. Og finder så ud af, at jeg skulle have givet en 13.10 inde på nettet. Fordi jeg er over i butikken, så skal jeg give 13.54. Det hænger jo ikke rigtig sammen. Så jeg har lige smidt 40 kroner. 44 kroner ud af vinduet, fordi jeg tog der ned. Sådan noget. Ja. Det er træls, og det er rigtig, rigtig træls. Men jeg har fået den her, som jeg har snakket om i et stykke tid. Og pigerne ind til den. Godt, jeg har fået den, eller fået det her, jeg har købt. Det vil jeg gerne lige have lov på den til her. Jeg har squeeze mig selv betalt hele pivetøjet. Så har jeg købt den der, og så har jeg købt en lille mikrofon separat. En til mig, som jeg kan have på tøjet. Så har jeg købt en i tilfælde af, at jeg skulle have en gæst ombord. Så kan vi lige dele den her. Så har jeg også købt en sådan en fælder her. Og det er jo det, der hedder en død kat. Den bruger jeg, den bruger jeg så også på min rød mikrofon. Jeg tror, det hedder en Go. Ja, det gør det nok, fordi den sad du læst op på den anden dag. Der fulgte et SD-kort med. Den der pakke her. Og så er de her mikrofoner her. Og så er der tre vindhætter. Eller tre af dem her. Dertil. Og så er der en død kat til den der også. Det er det, jeg har købt. Jeg er bare irriteret. Jeg er rigtig irriteret i dag. Der skal næsten ingenting til, kan jeg mærke. Det er rigtig pøls, det er rigtig mis, det er rigtig... Nå. Det bedste af det hele, det er, at den her har jeg hørt rigtig meget omtale om. Og den har jeg faktisk glædt mig til at få fingre i. Det må jeg ærligt tilstå. Det er selve Hemstra Gemsen, som gør, at vi gerne skulle få bedre lyd her på kanalen. Det glæder mig rigtig meget til. For jeg er ved at være træt af, at om det så er mit SD-kort eller et eller andet, jeg vil stadigvæk have en gun mic på, så jeg kan sådan ligesom synkronisere min lyd, og stadigvæk få en okay tæt på lyd. Og hvis der så er et problem, jamen, så er det godt, jeg har optaget det på et endnu bedre system. Åh, den ser så sådan her. Den er lidt lækker, den er lille, den er lækker. Da-da-da-da-da. Høj, den ser sådan der ud. Dertil har vi så, jeg flytter lige det der, whoosh, sådan. SD-kort, det er der ikke så meget happen good i, så holder med den, for det er en adapter. Det næste, det er en windhætte, det kan jo kun blive godt, det ved vi alle sammen. For når vi er udenfor, og det blæser, det er træls. Den her skum tingest her, jeg ved ikke, hvad folk de mener, den skulle gøre gavn. Den tager ikke de der B'er og P'er og M'er, eller hvad det nu er. Her i, der er der nogle forskellige ting og sager til den bitte fætter der, og det er jo dejligt. Så lad os lige se, hvad vi har her i. Den har vi nemlig ikke åbnet op nede i butikken, den her. Det gør vi så første gang nu. Den anden her, den har vi tjekket op på, om den kunne arbejde sammen med de mikrofoner, jeg købte ved siden af. Så her i, der har du simpelthen en holder til den bedre apparat, der det er simpelthen så lækker. Der er et USB-kabel, og det er også lækker. Så er den her fantastiske skum-halløj-fætter her, til at putte ned over hovedet på den her. Der er en lille trebenes-fætter, det er også rigtig lækker. Så er der en, hvor du sådan ligesom kan bruge den som en håndhold. Fint, super godt. Det kan man så også bare med den her, ikke? Så er jeg spændt på at se, hvad er det her for noget? Det er simpelthen... Nej... Så kan man simpelthen i stedet for bruge batterier, hvilket er en fantastisk ting, når du er i et studie. Så simpelthen lige pop den her i måsen på den der, og så den her i måsen på den der, og så har du sådan set fri. Så er du fri for at bruge batteri lige nu her. Super godt. Jeg tror lige, vi afskaffer det på gulvet. Godt. Og jeg har så ikke medbragt en saks. Super dum idé. Fordi det der tape der, det er modbydeligt. Sådan en whoosh, og den skal så nok også... Oj, det er bare noget klisterværk. My name is Klisterbånd, just call me tape. Godt, vi har den her, og vi åbner den op, og det er bare helt fantastisk. Og det er jo sådan et USB-B-stik, som vi alle sammen har set, hørt om, brugt til et eller andet i vores liv. Åh, væk med den her også. Og det er der ikke noget fantastisk i, men... Det fantastiske er her så, at vi kan få den direkte i strøm. Så det er jo godt. Så er den klar. Ikke så mange dækker der. Til højre med dig. Så er der den her. Den er lidt spændt på at se, hvad den egentlig rummer. Den har fået masser af tape, skal jeg lige love for. Så meget tape, det måske var lige overkanten. Måske. Ej, hvor sødt. Eller, det er ikke sødt. Sådan et ævle fyr. Godt. Og væk med dig. Den er lidt tjekket, den her. Den er dejlig på her.
med... Ej, så du taber den heller ikke på gulvet, og du har... Nej, du har sådan en her, hvor du lige kan... Nej, det er smart. Så er du sikker på, at du ikke taber skidtet, eller også, så hænger den bare og dingler et eller andet sted, og det er bare helt fantastisk. Og så den her, der kan lige... Der er en lille elastik, så er den lige smut. Whop. Sådan der. Så falder den ikke rigtig nogen steder. Og så kan den sågar hænge på dit bælt, eller en anden genstand. Det er jo også helt genialt. Man skal nok ikke overgøre det, tænker jeg. Nå, okay, derfor. Yes, godt, super. Så ved Brian, hvad det gik ud på. Så det her er lidt lækkert. Det må jeg skise, men nok sige. Godt, lad os komme videre. Hvad har vi herovre? Der har vi det her træben her. Hvis du lige gider samarbejde lidt, det gør den simpelthen ikke. Den har ikke lyst til at samarbejde. Det er noget skidt der. Det er noget skidt der. Sådan der. Og så trækker vi den. Nej, det kan vi heller ikke. Jeg er simpelthen nødt til at ødelægge posen. Det er ikke meget begejstret for, hvis der er noget her, der skal afleveres retur. Nå, det er der ikke. Sådan der. Ud med dig, bitte ven. Nej, bare du sø og træls og alt muligt på en samme gang. Og dop, dop, dop. Sådan, så har den lige nogle bierne. Nå, må du sø! Nå, godt. Sådan, så man lige stå der. Og den sidste ting, det var så den her form for hold den i hånden ting. Hvis man ikke kan finde ud af det på den anden måde. Sådan der. Den har simpelthen lige et monteringsapparat her på bagsiden. Det er meget smart. Den ligger også lige til siden, så vi får ikke at sidde og kigge på den også. Så heromme, der kan man simpelthen lige køre den her på. Ja, hvad har du at sige til sagen? Jo, nu skal du bare høre her, jeg er fantastisk. Godt. Og det samme kan du så også gøre med det træben der. Det er jo akkurat den samme dimension. Ja. Og du kan så også løsne den, så du kan putte den i andre vinkler og sådan noget. Det er også helt fantastisk. Jamen, så har vi ligesom kigget på det. Lad os se, hvordan der hætte der, den har. Den er faktisk helt vildt lille og nuttet. Jeg troede, den ville være meget større, eller meget, meget. Jeg troede bare, den ville være en squeeze større, måske. Den skal vi så kunne få på her, uden at ødelægge den. Det kan jeg måske godt, hvis jeg er heldig på en torsdag. Og det er så lørdag. Det kan jeg så i dag. Og samtidig så har du så også... Samtidig har du også en volumenknap. Du har en linje ind, og du har en linje ud, og du har volumen herover. Du har plads til SD-kort, og hvis du vil slette noget, og du har simpelthen hold. Okay, så du har tænd for den, hold og skrejspand. Så har du play-knapperne her foran, og så har du en masse af de her og optager-knappen. Så det er jo helt fantastisk. Til side med dig, og så må du stå med den der. Og den her, den kan man så simpelthen lige plante ned i hjørnet hernede, hvis man er dygtig. Hvilket jeg tror, jeg ikke er. Det var da noget mystisk nok. Den burde kunne gøre det. Eller så man vel ikke sendt den med ham det. Eller den måske til et punkt nu. Det er han så nok. Nå, jeg troede faktisk, det var tydeligvis, at Brian ikke læst på lektion. Så han satte sig bare ind og optog det her, så ved du det. Den er nok så måske til punkt herovre. Ja, det er han. Den hører simpelthen lige til i den der. Det synes jeg er lidt sørgeligt måske. Den kunne man godt have tænkt lidt over, den der. Dernede med den. Sådan. Den her til side. Yes. Sådan. Så har jeg købt sådan nogle her vindhætter. Jeg har købt 3 mikrofoner i alt, men det er 2 forskellige pakker. Den her, den deler sig ud i 2 og har 1 indgang, og så kører den igennem det her. Det synes jeg er smart, hvis jeg får en gæst på besøg. Og den her, det er en, du kan bruge til GoPro, fordi der er en adapter med. Lad os åbne skidtet op. Det var en god idé, Brian. Det synes jeg faktisk også. Det var en fantastisk idé. Jeg henter. Så har vi simpelthen den her bitte søgen her. Og så har vi simpelthen en klemme herude. Den er så ikke særlig sulten. Og så har vi den adapter, som Brian snakkede om før. Sådan der. Og det er så den, jeg vil kalde en USB-A, den store type. Og det er det, der har i de fleste GoPros. Godt, på grund af det her også, så er den her væk med det. Men det her er et fantastisk lille stykke værktøj. Sådan der. Og lad os kigge lidt nærmere på den her. Nej, må den ikke den høre til derovre? Jo, den tog den der. Godt. Og så må vi se, hvad har vi her i? Så har vi simpelthen lige sådan en her. En lille søgepunkt her til alt det her skidtværk her. Og jeg er lidt bekymret for den måde, de er sat fast på. Og hvad skal det betyde, Brian? Jo, det skal betyde, at du har den her for eksempel, som godt kunne se ud til, at den er virkelig efter. Altså, det er sådan noget meget, meget følsomt ledningværk, tænker jeg, hvor du hurtigt kunne få en løs forbindelse, hvis jeg skal være helt ærlig. Der er så den her, der er simpelthen den her, hvor du ikke får strøm fra din kamera, så kan du slå den over på kamera, så er den der sådan tændt, og smartphone sådan off, eller et eller andet, så skal den være derovre. Men et eller andet sted, jeg synes det her, det er meget praktisk, det er super spændende at se, hvad filen vi kan få ud af det. Og jeg har så simpelthen 2 stykker så dem her nu her. Så det vil sige, at hvis jeg får en gæst på besøg, så kan jeg give ham en mikrofon, og han kan give mig selv en mikrofon. Og så er der stadigvæk kabel nok imellem os. Så det er jo lidt praktisk. Sidder vi ude i bilen, ude i automobussen, og ved at lave et interview, så kan vi også fikse det. Det synes jeg er lidt spændende, lidt smart, lidt sejt, lidt fedt. Og det er jo sådan set det, der var at sige om det. Der er en pakke her, hvor du har nogle clips, så du kan sætte den her på, og du har nogle skumfiduser, og du har et batteri, og du har en til lidt større stik. Så det er en omformer.
skumfiduskrammer, vil jeg næsten gå ud fra, at vi godt kan tillade os at kalde det. Skumfidus, skumhætte. Så lad os bare tage og så sætte det her på her. Jeg kan lige forestille mig, det knak, men det gjorde det ikke. Så det er meget fint, at det ikke gjorde det, fordi jeg ville blive lidt ked af det. Det gjorde den der heller ikke. Fint, super, godt. Så har vi en skumhætte her, fedt hætte. Og den skal nok også synes helt andet over. Hvis den lige gad samle, det gør den godt. Sådan. Så er det et stykke mikrofon samlet der, og så tager vi lige samler et stykke mikrofon herover også. Og jeg ryster på fingrene, kan jeg godt se. Det var så den her omform, jeg snakkede om. Et stort stik. De her forskellige musikanlæg og lydanlæg og så videre. Så der tager du og propper den her ind i, skulle du gerne kunne. Det gjorde du der. Så har du sådan lige, så du kan ploppe den ind der også. Så det er også meget formidabel. Alle formidable. Men det virker godt nok som om, at den ikke helt vil samarbejde. Som om der er lidt modstand i den. Så har du batteri her af en meget, meget lille type. Den gider jeg simpelthen ikke pakke ud nu, fordi jeg regner med, og jeg fandt ud af ned i butikken, og det var en af grunden til, at jeg tog ned i butikken. Det var for at finde ud af, om jeg fik at vide, at det, jeg havde sat sammen, kunne ikke samarbejde. Og der var jeg så sådan lidt, jamen lad os lige prøve at se alligevel. Så jeg tog ned i butikken for at hente det, og for ligesom at stå fysisk og se, kunne det, kunne det ikke. Og det kunne det godt, så det er fint nok. Så det er udstyret, Brian har investeret i, til side med det, og så en lille punkt her, til at have hele skidtet i. Der var mig. Så er der død kat. Nej, så er der... Og vi måske skulle tage fat i nogle vindhætter, og så lige trække det her skidt ind igen. Og så må vi lige få udstyret de her vindhætter her på. Sådan, cirkus der. Ja, flex skidt der. Så skal vi det nemlig nok komme ind til det. Så hvorpå, kan du lige slippe? Kan du slippe? Altså, det kunne du gøre. Og der skal jeg simpelthen have den der ind i. Det var da lige godt træst. Og den skal åbenbart have lidt vold, tænker jeg. Det virker i hvert fald sådan. Og så får den langt nok ned over der. Så kører vi den. Kører vi den så rundt to gange, eller kun én gang? Sådan der. Så er vi da sikre på, den stramt ordentligt til. Vi kørte den rundt om to gange, det kunne godt lade sig gøre. Godt, så skal vi have den her master herinde i, uden at ødelægge alt for mig. Jeg sidder lidt og tænker på, om man skulle tage og stoppe den her i en kuglepind, sådan så man kunne gøre det på en anden måde, end det Brian sidder og gør her. Fordi jeg er sådan set lidt bange for, at jeg hele tiden ødelægger et eller andet, eller bukker en ledning, eller yder et eller andet bold, som den måske ikke er i stand til at håndtere. Men hætten her, der skal bare ned over den hæt der, og så skulle det nok blive godt, tænker jeg. Og vi kører også den her rundt to gange, hvis vi kommer afsted med. Det gjorde den. Super. Nej, var I søge. Ja, det er jo nok super godt. Så skal vi have den sidste på. Nej, nu skal vi lige slippe den her skar. Og så har vi også set, Brian gør det. Ja, det er også rigtigt, det har vi. Men hvad har vi så gået glip af i den der overhead? Det er sådan lidt træt af. Det var da dagen, jeg ikke blev bekendt. Bare går ud, når jeg kan bede dem. Imprænerende, altså. Vi kan komme afsted med. Og gik det sådan relativt fornuftigt med de andre. Jeg er bare spændt på at se, om skidtet falder af igen. Fordi jeg ikke har gjort det rigtigt, eller om der er en rigtig måde. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved præcis ikke, om der er en rigtig eller forkert måde at gøre det her på. Men nu gør jeg sådan her. Og det er bare dejligt. Så kunne man selvfølgelig tage og køre den ned omkring klemmen her. Og også lade være. Så det gør vi. Vi lader være. Så får vi den her. Sådan her. Og så kører vi skidtet rundt om. Sådan. Det er simpelthen tre vindhætter og tre dimser. Med noget og noget på. Så tænker jeg, nu når vi har alt det her lyd kørende, så kan jeg lige passende tage og så prøve sådan en her A, B, C, D, E, F, G. Vi tænder for den her Aparatski Bosnitski. Hvordan gør vi det? Så gør vi så ikke sådan her. Så starter den op. Den scanner. Det er fint. Det er fint. Det er godt. Hvad scanner den efter? God dag. Og vi taler simpelthen lige... Vi tager lige en synkronisering. Så er der startet en optagelse på den her. Jeg har egentlig ingen idé om, hvor meget eller hvor lidt, hvordan... Hvor ligger lydniveauet henne? Det ser ikke ud til at ligge så voldsomt godt. Så hvad skal vi så? Så skal vi have volumen, den er helt i top. Det vil sige, at det er nok ikke den, vi skal pille ved så. Auto level. Hold op, der skal godt nok snakkes højt, for der sker noget der. Og den der. Nej, limit on. Auto level on. Lad os prøve at se. Ja, det kommer så godt nok meget højt op. Det er helt op -6. Det er -6. Hvad så, hvis vi tager det af igen, så holder den op med optag. Så kan vi så godt prøve at pille limit af. Og så put den der på. Sådan der. Hvad siger du så? Er du her? Kan du høre noget? Hold kæft, hvor det svinger nu. Det vil Gnags i hvert fald sagt, hvis det var ham. Godt, vi prøver simpelthen lige at proppe den her ind i. Den kommer lige ind i. Den kommer lige ind i den her. Og det lyder nemlig rigtig træt. Ekstern ind. Pænt goddag, Brian her. Jeg prøver simpelthen lige at sætte den her på tøjet her, så må vi se, hvor godt det går. Eller om jeg overhovedet kan finde ud af at styre det her skidt her. Pænt goddag, det er Brian, der taler til dig. Jeg er nemlig lige kommet hjem, og jeg har investeret i en masse gode sager. Jeg synes selv, det er en masse goodies mikrofoner, og jeg er spændt på at se, hvad det her det vil gøre en forskel, når jeg sidder her og pelser ud med pels i hjørnet af min t-shirt. Vi har også købt en død kat, og den skal vi selvfølgelig heller ikke glemme. Og den skal nok også lige puttes på et eller andet sted. Men jeg tror, at jeg vil lukke
lukke og slukke den her, så du ikke skal sidde og dødbide med de der mange minutter, jeg lige har optaget. Jeg synes, at jeg vil have lov at så sige tak, fordi du så med, og jeg har mit kapsel i lommen. Sådan der. Det var da helt vildt. Hvis jeg snakker ned her, så går det galt, og hvis jeg snakker op her, så ved jeg ikke, hvad der sker, fordi jeg kan ikke holde med. Nå, men det var den danske brumbasse. Og tusind tak, fordi du kiggede ind. See you, take care, cheers, adios, amigos, bye bye. Moin. Teknisk fejl, og du ved det godt. Og vi slukker den her også. Er det så stop, eller hvad? Stop. Stop recording. Nej, det kan så åbne mig. Åh, det er okay. Jeg har stoppet. Ja, okay. Det vil sige, at den der level, der er den overhovedet ikke særlig smart. Godt, og du? Jeg er lidt træt af det rumklang der. Det er hver gang, jeg siger noget. Boo! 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 Ja, den er derovre. Nå. Hader, når det sker. 20 minutter, mand. Slap nu af. Jeg har bare brugt 20 minutter på ingenting. Det beklager jeg selvfølgelig, folkens. Åh, du er simpelthen lige holdt op med at optage. Hvornår fanden er du holdt op med at optage? Der er simpelthen lige tomme bord. Ja, det er så ulempe, at jeg ikke kan se skærmen heroppe i toppen. Det er simpelthen, hvornår filen den stoppede med at optage. Men det er nok 10 minutter siden. Super fed. Jeg troede, det der SD-kort, det ville gøre en forskel i den nye. Men det har det tydeligvis ikke valgt at gøre. Sådan noget. Kommer grebsbrug her.